det første, man kan se på dig, det er, at du lige groet et par centimeter siden pressemødet. Du har et par flotte stiletter på. Det har jeg. De er ret store. De skulle gerne være omkring de 22 centimeter. 22 centimeter har du på? Ja, der omkring. Og nu kan jeg se, at der er nogle fede nitter på. Er det for at skræmme Mathias lidt, at du er en feisty bitch? Han bliver ikke skræmt for det første. Han har sit ego på plads, så han tror lige hvad der sker, så vinder han. Men jeg har det på samme måde, så der er ikke rigtig noget, der kan komme den vej igennem, tror jeg. Du er totalt selvsikker på, at det er dig, der kommer ud som sejrsherre i aften? Ja, det er fordi jeg har trænet super hårdt i 5 måneder. Mathias har givet udtryk for, at han ikke har. Jeg tvivler lidt på det, for jeg tænker lidt på, at han tør. Men han har udtryk for, at han ikke har, så jeg tror, det giver på det. Det har været på hårde måneder, og det sidste måned har været sådan mellem 4-6 gange træning om ugen, så det tror jeg, det har givet på det. Og det ligner også for os, der følger dig i familien på ryggen, at den her hårde træning, den har gjort, så der er lidt mindre af dig nu. Kan det passe, at du har fået tabt et par kilo? Ja, jeg har tabt på den sidste måned 5 kilo. Før det stod den faktisk meget lige, men den sidste måned 5 kilo er der røget. Sådan. Og nu kan du se, at du har fået sådan en Master Killer support trøje på. Du har jo noget af en fangruppe med, bestående af blandt andet Linse Kessler. Hvordan føles det? Det føles helt igen fantastisk. Det er jo dejligt at vide med, at ens venner har ens ryg, og altid er der for en. Så det synes jeg er super, super fedt, og det er jeg rigtig glad for. Jeg fik også at vide, at Mathias havde fået en Master Killer t-shirt, men den tog du fra ham? Ja, det var jo ikke hans. På noget tidspunkt, han skulle aflevere den som en hån, for han skulle op til at se t-shirten inden. Så tror jeg noget andet, men ligesom han tror, jeg lægger an på ham. Det er jo så hans helt egen side af sagen. En bil skal man have lov til at være, og tro, man er lidt lækker. Så han skulle ikke have lov at have den t-shirt? Nej, blev reddet hånden på den lige snart, viste mig den. Jeg vil også gerne høre helt generelt, hvordan går det med dig? Er der noget nyt på kærlighedsfronten eller et eller andet, vi lige skal høre? Altså, kærlighedsfronten den har stået stille de sidste mange år. Der har ikke rigtig været tid til nogen. Jeg foretrækker enten i venner eller familie, når der endelig er tid til fritid. Jeg har lige flyttet her i søndags, oven i det hele faktisk. Så jeg har været en del stresset, men det har gået super fint. Og så er jeg i gang med en masse projekter faktisk. Lidt af det samme med Linse, jeg er ved at lave lidt eget brand-agtigt og ved at få det på plads også. Og så kommer der nogle kollaps med nogle make-up-mærker her i slutningen af året, så det bliver super, super fedt. Hvad nu, når der er nogen, der måske sidder på livestreamen eller sidder herinde i dag og ser dig smadre Mathias i gulvet? Tror du ikke, at det kunne få nogle flotte fyre frem og hive lidt fat i dig? Altså, det kunne være super hyggeligt og super fedt, men jeg tror måske, enten bliver de muligvis skræmt, eller så synes de bare, det er mærkeligt. Men hvis der kommer nogen, så skal være velkommen til at skrive. Det sker ikke så meget mine DM's andet end fra dejlige, søde kvinder, som skriver angående make-up tips. Så det kunne være super hyggeligt. Så de flotte mænd, der ser dig i dine stiletter og deler nogle øretæver ud, de skal bare skrive? Det skal de. Det er de altid velkommen til. Altid. Så siger jeg held og lykke med at få nogle søde mænd til at skrive og med kampen i aften. Og tak for din tid. God aften. Mange tak. Så skift dig.